Oh, ja, god morgen venner. Klokken er 08, og jeg skal lave en videolog. Jeg har 10 dage fra Amdabel, så I kan følge med i, hvad jeg skal lave, og hvad jeg får at spise, osv. Nu skal jeg lave noget, jeg er bare fucking glad for. Nemlig morgenkardio på tom mave, så lad os komme afsted. Inden jeg lige tager ned og dyrker cardio, så forbereder jeg lige min første måltid. En proteingrød. Det gør med æggehvide. Kun potter i. Og når skal jeg lige se her, hvis det er svært at gøre med en hund, det her. Jeg skal have to hunde, og jeg skal se det dertil. Åh, det er meget godt. Vi tager skal have hård. Det smager faktisk okay. Nu er jeg simpelthen så forældet, man kan godt lave det her mikroovn, men jeg laver det en gryde. Det kan man nok godt. Så. Ja, det bliver være sådan ret grøde, ret grøde klar. Det er godt set en samtid. Jeg skal selvfølgelig lige have vitaminer. Og der er noget multivitamin, noget C-vitamin, og det skal vi. Velbekomme. Jeg har lige tænkt rundform ud. Så vi går lige herind og se, hvordan det ser ud. Jeg tror, jeg er lidt foran planen. Jeg burde faktisk ikke blive morgenkak. Jeg synes, det er fedt, når jeg starter den. Ja, det begynder lige meget. Det er meget godt. Jeg glæder mig. Så er vi ved at være der. Jeg har mit BCA med i dunken. Det drikker jeg altid. Det er for ikke at tære musklerne, når jeg dyrker cardio på tom mave. Og min grød. Min elskede dejlige proteingrød. Og selvfølgelig, vigtigst alt, min hørebøffer. Jeg plejer at gå på løbebåndet og se en masse YouTube-videoer og sådan noget. Så, let's go. Jeg plejer altså at starte herovre på løbebåndet med 6% stigning og 6 km i timen. Jeg gør de første 15 minutter, så hopper jeg videre til enten crossmaskinen eller ellers der er masteren. Men i hvert fald så det bliver gjort i en halv time, 45 minutter. Og så bliver det tid til morgenmad. Det kan godt være det svært at tro, ikke? Men det her det er altså et af mine gode måltider på dagen. Det er klart favoritten. Det smager sgu godt. Det er slet ikke så slemt, som det ser ud. Så, velbekomme. Så er det tid til måltid nummer 2. Får en masse æg her. Jamen, der er 300 ml æggehvide og 3 hele æg i. Jeg bruger ikke kun hele æg, ellers har jeg brugt 5 stykker eller sådan noget. Det er sgu lige voldsomt nok. Der er meget kolesterol i æggeblommerne, så den bruger jeg gerne at skille mig af med. Det var det samme, jeg brugte det æggehvide. Det var det samme, jeg brugte til morgenmad. Og det er light ketchup, der er på. Så de har faktisk en rigtig god light ketchup nede i Lidl. Det koster ikke skid, og der er ingen kalorier i. Så hvis du er glad for ketchup, så skal du prøve at skifte noget med det. Det er slet ikke så dumt. Så har jeg lige på timer, jeg lige skal slå ihjel med min måltid her. Så jeg tænker lige, at vi kan snakke lidt om cardio. Omkring hvorfor jeg blandt andet gør det på tom mave. Nu er det jo ikke videnskabeligt bevist, at det virker bedre at dyrke cardio på tom mave.
Men altså, jeg synes, det virker for mig, så derfor gør jeg det. Til dem af jer, der ikke har tid til at dykke morgencardio, put jeres cardio ind efter jeres træning. Jeg ser flere folk, der starter med at dykke cardio. I må gerne varme op sådan 10 minutter, eller sådan på et løbebånd eller whatever, I lige har dernede. Og så tager jeg styrketræning, og så put cardio ind bagefter. Det er lige meget, hvor lang tid I gør det. Altså, nogle gør det jo 45 minutter, og andre gør det bare et kvarter. Altså, det virker, det forbrænder bedre. Den allerbedste form for cardio, man kan dyrke, hvis man gerne vil have fedtprocent, det er her HIIT cardio. Jeg ved ikke, om jeg har hørt om det før, det er high intensity træning. Det er utroligt effektivt. Du kan udføre en hel cardio træning på bare 15 minutter og få lige så meget ud af det, som du ville kunne på en time. Men det går simpelthen så ganske enkelt ud på, at du, lad os tage et eksempel, hvis du løber, så spurter du fuld spurt i 30 sekunder, og så lunder du 30 sekunder, og så spurter du igen, og så lunder du igen, og så spurter du igen, og det fortsætter du bare med at gøre. Du kommer til at svede af helvede til, det er pissegod træning, men du forbrænder altså helt sindssygt meget fedt ved det her. Så det skal jeg nok prøve. Det får jeg meget af. Så, næste måltid på dagsordenen. Og nu får jeg lov til at kigge i mit køleskab. Så. Tada! Det er fuldt prøvet. Eller lidt af det. Jeg skal have længere måltid. Skal jeg lige åbne, så jeg lige kan se. Det er en svær at gøre alt med en hånd, har jeg fundet af. Men det består af 175 gram oksekød og 200 gram grøntsager. Og jeg bruger bare sådan som broccoli-blanding, som frosning. Det virker sgu fint nok, det gør det. Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til det, men jeg har ikke fået nogen carbs endnu, næsten overhovedet. Så mit energiniveau, det er virkelig lavt lige nu for tiden. Jeg spiser først kulhydrater inden træning og efter træning, så ja, videre. Ja, det her måltid her, det kan godt blive ret tørt, eller det ser ret tørt ud i hvert fald. Så jeg pepper det altid lige op med en gang stærk chilisauce. Det plejer at hjælpe på det. Og får et stort glas vand til. Lige nu drikker jeg en 4 liter væske om dagen, cirka. Og en masse kaffe. Rigtig meget kaffe for tiden. Så det er sgu svært at holde energien op her lige de første par timer. Det hjælper, når jeg får nogle carbs. Men det kommer i næste måltid. Så det viser jeg lige om lidt. Jeg ved ikke, om jeg har set det, men jeg har opgraderet med en selfie-stang. Det spiller bare. Og nu skal jeg til det måltid, jeg har glædet mig til, hvor jeg kan få nogle kulhydrater ind på os. Vi tjekker lige køleren igen. Hvad har vi her? Nu viser jeg op lige, hvad der er i. Det er ret lækker måltid, det her egentlig. Det ser meget simpelt ud, men jeg putter også chilisauce på det her. Her har jeg 200 gram ananas, og 175 gram kylling, og 75 gram ukogt ris. Altså, det var jeg nok 200 gram nu her, når det blev kogt. Men I tænker nok ananas, hvorfor lige ananas? Ananas, det er med til at øge den naturlige produktion af testosteron her i kroppen. Så det er rigtig godt inden træning. Det plejer jeg at bruge der. Og risen, det giver mig en masse energi, så jeg kommer på duberne igen. Så skal vi lige have tasken pakket til træning. Min shaker. Får jeg en scoop whey protein, hurtigt optageligt. Så er den klar. Så skal jeg have min drikkedunkbø. Nu er det en grande pose, jeg har fået her. Jeg ved ikke lige, hvad der skete, da jeg bestilte, men det her, det er kulhydrater. Ren kulhydrater, hurtigt optageligt. Og det skal jeg også have, det er også for at sætte mit energiniveau lidt op. Og dem skal jeg have 10 gram af. Så det svarer til sådan to små scoops her. Jeg kan godt se. Helt fucked. Men ja, der har jeg nok lige til et år eller to. Så skal jeg have noget BCA med. Og det får jeg også 10 gram af. Jo. Nu drikker jeg den der under træningen. Efter træning, der tager jeg en banan. Og man tjekker. Og selvfølgelig skal jeg have en pyrrøk med, og vigtigst af alt, min havebøffer. Og så er jeg klar. Lad os komme afsted. Så, tasten er pakket. Klar. Jeg skal træne med Rasmus i dag. Igen i dag. Og jeg tror nok, det er ben, vi skal træne i dag, med fokus på forlov, hvis jeg husker rigtigt. Så det skal nok blive en dræber. I'm
Og så Rasmus, er du klar eller hvad? Ja, hvad skal der på i dag? Der skal en lige på. Jeg kan se, hvad skal fart på. Jeg skal der. Og du skal have din helt på. Yes. Det ved jeg. Ah. Ja, tak. Starte lige med opvarmen her. Rasmus, så har du fået gear på scenen. Der skal fart på nu. Jeg har fået nogle lortesko med i dag, så jeg tager dem lige i strømpesåret. Kom så dit bæst, mand. Bum. Tryk. Ja da. Nu skal I se en mand, der har fodtøjet i orden. Squat sko. Oh, it's so great. Six dicks, no chicks, so we straight flexing. Bouncer is a piece of shit, says we need a seven. Told us that we need a chick, and she must be present. Sådan. Nå, det var faktisk en rigtig skoldtræning, jeg havde i dag. Faktisk den værste træning, jeg har haft i år, tror jeg. Jeg kan godt mærke, at energien den er ved at være lav, og... Ja, nej, det er fuck det, der er ikke noget at gøre. Altså, man må sgu bare erkende, at nogle dage er bare bedre end andre. Så må man jo bare gøre det bedre i morgen. Da ærligt, så har jeg sgu nok ikke lige været den bedste til at forholde min hviledag. Det skulle være nogle uger siden, jeg har haft sådan en. Så jeg burde nok bare gå i seng. For vildt ud, eller et eller andet. Kom tilbage med 200% igen i morgen. Så, det hjælper på det med bad. Nu har jeg lige taget cap på. Det gider ikke lige til at sætte over, så... Men nu skal jeg have det sidste mål til mad. Og der er også carbs i, så det er også meget lækkert. Eller ris. Kold ris. Så, lad os se, hvad der er i køleren. Det er så spændende, ikke? Det fungerer altså bare ikke, det her med en hånd. Det går sgu ikke. Så, det gør det. Bum. Der har vi igen 75 gram ukogt ris, 175 gram kylling og 200 gram grøntsagsblanding. Og igen, der får også bare noget mere chilisauce. Så nu vil jeg sætte mig til at spise det sidste måltid, og så så jeg sidder foran computeren. Så jeg kommer nok til at sidde her resten af aften. Prøv at redigere det her videolog, jeg er i gang med at lave, for jeg synes fandme ikke, det er så nemt. Men jeg er uddannet håndværker, så så jeg er spændt på, hvordan det kommer til at blive. Men
spændende. Nej, jeg har et måltid mad tilbage, og det er en, jeg går i seng. Det skal jeg nok lige se, hvad jeg får med. Det er skyr peanut butter. Der er ikke noget spændende i det. Så er der natmad. Her er 300 gram skyr, lidt hakket mandler og 25 gram peanut butter. Det er sgu god med. Det er noget med, at jeg kan natsnack egentlig. Nå, men jeg vil til at runde videoen af nu. Det var sgu alt, jeg havde for den her gang. Det er sjovt, jeg sidder faktisk i gang med at redigere det, lige mens vi snakker om det. Så det er lidt sjovt, I kan sidde og se, hvad jeg lige har set. Så i betragtning af, at jeg ikke har brugt en computer før, så synes jeg, at det skulle være gået stærkt, og det er blevet okay godt. Hvis I synes, det er blevet godt, så må jeg gerne smide sådan nogle subscribes eller et eller andet, fordi hvis I kan bruge det til noget for noget ud af det, så skal jeg sgu nok lave en til. Jeg har sgu haft det meget sjovt med det, så god træning derude. Hej!